Velkommen til min jyske kanal. Mit navn er Dan i Godstog kanal. Her har vi godstoget. Her har vi i hvert fald godstoget i hvert fald. Mit navn var det ikke, og Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Herfra. Herfra Lundeskov. Herfra Lundeskov. Station. Året 2000. Året 2020.